Arvavoli. Ja. Det er ikke sådan noget kuglere, men lækker. Det er noget pis. Han er sikkert også sit grid sorteret alfabetisk. Nå, altså. Ja, det er ikke. Højre side, Soyat. Så venstre side er sikker. Venstre. Venstre, så er bon. Lost. Rip healing. Jeg er godt med mana nu. Det er fint. Ja. Ja. Men jeg lige på den her blander, så det er ude af sukkeren. Ude af sukkeren, så spørger jeg så. Hvad er man næste, hvis vi skal gøre? Kom ind i Melin. Rally. Miki på Lemmy. Der er stadig altid range. Jeg tror, de altid er mødt. Så ryger broen efter det her. Kom tilbage. Ja, det er tænks. Og ja, venstre efter. Sack. Højre, venstre efter. Og så får vi ads, når vi er done med det her. Så pas på jer selv her, så er det så dræb de fucking ads. Ja, hvem er din, du skal? Højre. Hvad som lidt. Slam her. Rhythm 25. Ja. Venstre. Højre bagefter. Kom op. Sådan er der. Hjælp healers. Rigtig godt. Slam hende med. Beam. Og så slam, og så ryger broen. Hvis man efter slam. Kom her broen. Bare brug en prolonged her. Når jeg er 1 minut til en reach. Så jeg overlever. Kan I holde tanks i 2 sekunder? Ja.
Okay, nevermind, nevermind. Højre, venstre bagefter. Det betyder, at vi gemmer os i venstre hjørne heroppe, kom. Vi bliver stående. Ja, darkness. Altså. Rigtig lækkert. Kommunikere nu, når I har cooldowns. Og husk, at I bliver slået til slam eller andet efter. Slam her. Healing tonics. Godt. Burning Witch, ud af soak. Og vi håber i. Klar på fældeben. Højre side, kom så. Venstre side. Vi gemmer os i venstre hjørne. Præcis det samme. Jeg er bare klar, ja. Ja, brug den når den lander. Fint. Flere til slam. Tyler. Det var. Kommer der op mere, vi bliver hjørnet. Kommer der fældbeam efter. Højre side. Again boss. Venstre side. Healing tunnel, hvis I kommer low. Kommer der en orb mere ud i hjørnet, please. Slå mig at dø her. KILL! Nej, kom nu, kom nu. Åh, endelig. Sådan, man! Åh, du er hjerne! Fuck ham! Er jeg liv? Fuck ham, man. Jeg har en Soulstone, boys. Godt spillet, altså. Undtagen mig. Jamen, det var good.